Hej og så velkommen til den her video. I dag skal vi, jeg ved ikke hvad det hedder, ikke på en måde lidt taste-teste, bare ikke hvor vi spiser, ikke? Men sådan en her jeg har købt. Det er vitterligt bare pap. Så lidt plastik her, ikke? Hvor man kan åbne her. Okay? Så kan man dreje rundt på den der, så kommer der en kugle ned med et eller andet indeni. Og jeg har ikke kigget på det indeni, jeg har kun lige åbnet den her. Så, skal vi ikke prøve det? Og vitterligt, altså, jeg ved ikke helt, hvad der er isen i dem, ikke? Og det var ret billigt, så altså, hvorfor ikke at sætte prisen lidt højere op, når der er en mulig ting i. Men lad os prøve dem. Åbner. Gør man her. Okay, sådan der. Så prøv. Kom derind. Første ting. Det er sådan en, jeg kalder det bare for en karusel, sådan en, der drejer rundt, ikke? Ej, kan I ikke se den? Så den længere ud, sådan der. Okay, er I klar? Der giver den 7-8 ud af 10. Ja, den var fin nok. Jeg hader de ting. Det ligger jo bare der, ikke? Nej, jeg skal ikke åbne her. Okay, hvad gør jeg her? Sådan der. Er vi klar? Der kom ind. Ej. Okay, lad os se, hvad det er. Okay. Ja, okay. Det er vitterligt en ring. Det er sådan en sommerfuglring. Ja, okay, lad os lige prøve den. Den er lidt pænere i solen. Jeg overgår ikke at lugte det der. Næste tip. Kom der ind nu. Ej. Det manglede jeg. Den fløjte. Au. Det giver jeg. Eller jeg glemte at give den anden noget. Den giver 5 ud af 10. Den her. 9 ud af 10. Den overgår heller ikke at lukke. Altså, hvad er meningen? Er der allerede for mig nu? Det er en til de der karuseller. Så, mange af de er de. En til de her karuseller. Og 2 ud af 10. Næste. Kom nu. Er den nede? Kom nu ned. Kender jeg ikke det, når jeg sidder i skolen, ikke? Og så havde jeg sådan og larme lidt, ikke? Så kan man få dem til legetøj. Det her det er på dem til legetøj, så kan man sidde med benene. Larmer overhovedet ikke. Ja, ikke så meget. Nå. Næste, og det er den sidste. Shit. Okay. Jeg har ikke lange negle, så jeg kan ikke rigtig åbne den sådan. Så det er bare virkelig irriterende. Ej. Det er sådan en flodhest, eller jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvor man kan se sådan. Ja. Nå, det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide det. Og I må gerne like eller subscribe eller abonnere. Like eller subscribe, ja. Det er lidt nu, ikke? Men, og så følg med i næste video, så vi kan snakke sammen og hygge os. Hej hej! Nu slukker jeg for kameraet. Hej!